særlig velkomst til Hans Kongelige Højhed Kronprins Frederik, som vi både er meget glade for og stolte af er her i dag. Fordi i dag det er nemlig der, hvor vi sætter startskuddet på Sportech Danmark, som er et netværk, som består af både etablerede spillere på det danske, eller inden for det danske erhvervsliv. Det er kreative iværksættere, og så er det selvfølgelig sportens organisationer. Vi vil da arbejde med en masse.